om meget med, hvad er det vores fokus er, hvor er det vi gerne vil hen, hvad er det for en historie vi gerne vil fortælle. Altså det sådan generelt er det jo egentlig det der er interessant, det er hvad er det historien er, hvad er det for DNA. Inspiration er jo en del af en. Det allervigtigste og det der er mest inspirerende for mig er detaljer i livet og i hverdagen, hvor end man går. Det der med at være opmærksom på, hvad der sker og hvad der er af detaljer uden for ens dør. Rebecca blev jo etableret i år 2010, og Rebecca, vi arbejder også ud fra, at det skal have det der stærke skandinaviske vibe over sig. Man skal forstå det, man ser. Så det er helt sikkert noget, som er altafgørende for os to. Det er, at vi kan stå 100% inden for det, og det er vores. Men også ligesom prøve at ramme den der storbyskvinde, som også tør noget. Men det skal også være nemt, og hvis man begynder at blive en Rebecca-kvinde, så er det også vigtigt for os, at hver gang der kommer en ny kollektion, at du så har lidt ved at blende det ind, og så bygge videre, eller lege med nogle andre brands. Vi to har også bare noget, som ingen kan få, som er meget værdifuldt på mange måder. Og det er jo, at vi har ligget i samme mave på samme tidspunkt. Nå, det opdager man jo også, hvor heldig man egentlig er, og det kan jeg da i hvert fald sige, at det er da Gud taknemmelig for, at vi udnytter det, som vi har, både på det personlige plan, men også at vi får lov til at skabe et eventyr sammen.